Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. En vigtig ting, det er at holde sin symaskine køreklar, og det gør man ved at vedligeholde den. Jeg vil her vise jer, hvordan I rengør for snavs under stenpladen på Pfaff og Husqvarna Viking symaskiner. Det her omhandler den type maskiner, hvor stenpladen ikke er skruet fast. Og det er for eksempel Expression og Brilliance og Safira og flere af Pfaff og Husqvarnas maskiner. Jeg starter med at tage spoledækslet af. Spolen skal væk. Og så vipper jeg stenpladen op lige her med tommeltotterne, eller man kan lige bruge skruetrækkeren ind i hjørnet her. Væk med stenpladen. Så fjerner jeg kapselholderen her. Og spolehuset. Og det er så her, vi kommer frem til snavset, der sidder både på spolehuset og rundt hernede i griberen. Brug en lille stiv børste til at få fjernet alt fnulleret hele vejen rundt. Her i trådspændingen er det også vigtigt at se efter, om der sidder nogle små nullermænd. Og her kører vi rundt ved griberen og fanger nullermændene her. Det er vigtigt at få det hele op. Sådan her. Man kan godt blive fristet til at tage noget trykluft og så puste ned, men det er ikke at anbefale, fordi skidtet bliver bare blæst længere ned i maskinen. Fjern trykfoden, så vi kan komme ind imellem transportørtænderne her, kommer også til at ligge helt filtmåtter herinde imellem, så man skal huske at børste tænder, transportørtænder. Så væk med det, der sidder herinde i alle kanterne på transportøren. En støvsuger er fin at bruge. Man skal bare lige sætte en nylonstrømpe over sit støvsuger mundstykke, så vi ikke kommer til at sluge nogle forkerte ting, fordi for eksempel ligger de her dele løs. Så rundt omkring med støvsugeren er også en udmærket idé. Men børsten her gør rigtig meget. Så har vi afklip på langt de fleste maskiner af den her type fra Pfaff og Husqvarna, og der sidder kniven herover. Og for at komme ind til kniven, så skal jeg lige snyde maskinen lidt. Så jeg trykker på saksen, samtidig med, at jeg afbryder symaskinen. Tryk på saksen. Og sluk for maskinen, og knivholderen er lige herover. Så kan jeg dreje kniven op. Sådan her. Og trække bagud af maskinen, så tager jeg kniven op. Og her kan jeg så gå ind og fjerne fnuller, der kan sidde på det lille knivblad. Det er også muligt at skifte knivbladet ud her ved at trække det lige ud og sætte et nyt knivblad i, hvis man føler, man har små hak på knivbladet. Og så skal vi herind og have fjernet det fnuller, der sidder her. Og det skal siges, der kan sidde meget fnuller, der kan også sidde helt sytrådsstumper. Men det sorte, der sidder her, det er en lille børste, så det er altså ikke fnuller, så vi skal ikke have det hele væk hernede fra. Men selvfølgelig det løse fnuller. Den sorte børste skal altså blive siddende her. Det er simpelthen noget, der er til at fange noget af fnulleret. Og så monterer vi kniven på igen. Den lille sorte tap her skal ind her. Og så vipper jeg kniven ned. Tænder for maskinen. Og når maskinen har kalibreret, så kan vi få trykket knivholderen på plads igen. Så trykker jeg på saksen, og så kører knivholderen hen foran kniven igen. Sådan der. Så væk med alt fnullert. Og så samler vi maskinen igen ved at putte spolehuset ned, og den skal ned, så åbningen her, det er her, hvor nålen kan lave sin zigzag bevægelse,
Og den skal ned og ligge, så den lige rammer den tap herovre. Det hjørne her. Hvis man kan sige, der er et hjørne på en rund ting her. Den skal lige støde ind imod her. Så ligger spolehuset rigtigt. Kapselholderen på. Stingpladen på. Og så kan vi lægge spolen i og spoleglasset på. Og en god måde lige at se, at tingene er faldet på plads igen, det er lige ved at lave knivbevægelsen. Så kalibrerer hele systemet hernede, og at det ligger rigtigt. På den måde får du din symaskine vedligeholdt og klargjort. Med hensyn til symaskinenålene, dem skal du også holde styr på, og der kan du følge denne her video og se, hvordan du får de rigtige nåle i maskinen. God fornøjelse.